Der kommer en helt ny bølge af modne mennesker, som er anderledes end de modne mennesker tidligere har været. Man giver ikke i samme grad slip på den livsstil, man havde tidligere og trækker sig tilbage. Tværtimod, så holder man fast i det, man helst vil, men åbner samtidig op for nye aktiviteter og nye interesser. Jeg hedder Dorrit Bøjlerehauge. Jeg forsker i mode og branding på sociale medier. Jeg ser meget på, hvad der sker, når modeproducenterne og brands de bruger modne modeller i deres markedsføring på sociale medier. Vi har et fænomen nu her, der hedder Grainessence, som betyder, at modne mennesker er anderledes, end de var tidligere. Man beholder meget den identitet, som man havde før, og har en livsstil, som ikke forandrer sig væsentligt fra tidligere. Så derfor er mange af de ting, der bliver iscenesat som værende generationsforskelle, de er mindre, end hvis man spurgte til, hvilken livsstil har du. Jeg forsker i mode, ikke som trend, men som sociologisk fænomen, og dermed en måde, som vi udtrykker os selv på. Og det gør jo både enkeltpersoner, men det gør jo også modeproducenterne. De bygger jo identitet op, som vi så kan vælge at sætte sammen på vores egen måde. Og der kan forbrugeren eller mediebrugeren vælge derudfra, jamen, hvad er det, der passer bedst til mig? Hvordan kan jeg vise omverdenen, hvem jeg er i forhold til eller ud fra det, som jeg har på? Det ligger sig ind i den her opblomstring af diversitet, som vi har alle former for diversitet. Men det siger også meget om de, der er modne nu, at man ikke forandrer sig fuldstændig, bare fordi man kommer i en moden alder.